De siger jo selv, Mogens Glistrup, at forudsætningen for, at deres regnestykke skal gå op, er, at folk, når skattebyrden er væk, bestiller noget mere, arbejder noget mere, påtager sig overarbejde og tjener ekstra penge, som de så forbruger. Kunne man ikke forestille sig, at folk sagde, nu har vi ingen indkomstskat mere, nu vil vi slappe lidt af og leve livet? Det tror jeg bare ikke, det er en sandsynlig vurdering. Men altså, det er bevares et gætteri, som altid, når man taler om fremtiden. Er det gætteri, der ligger bag ved deres påstande om, at det kan gå sådan? Bagved enhver fremtidsforudsigelse ligger der et moment af gætteri. Hvor stort er det moment? Jamen, det er meget lille, fordi vi har blandt andet erfaringerne fra dengang man opreklamerede 1969 som et såkaldt skattefri år, og hvor man så, hvordan at man gik i gang med at stige produktionen. Altså staten spildte det væk ved at øge det statslige, eller rettere sagt det kommunale, altså det offentlige budgetter, noget så enormt, som man gjorde i 1969. Det var en anden ting, men altså det giver i allerhøjeste grad erfaringen for, at hvis vi ikke har denne indkomstskat, der i øjeblikket kvæler folk lyst til at bestille noget på en hensigtsmæssig måde. De går nu så sort med at lave selvbyggerier og andre ting, og holder op med arbejdet, når frikortsbeløb på 8.000 er rundet ud og lignende ting. Mogens Glistrup, de ved ikke noget om, hvorvidt folk vil påtage sig overarbejde og tjene de flere penge, som er baggrunden for, at deres regnestykke skal gå op. Jeg ved heller ikke, om denne pind vil falde ned, hvis jeg slipper den, men jeg forudser det med stor sikkerhed, sådan vil fremtiden være. Det var den også. Og på samme måde, så ved jeg, hvordan folk vil vurdere. Vil det sige, at de ikke synes, folk bestiller nok i Danmark i dag? Jeg mener, at folk skal selv afgøre, hvorvidt de vil bestille noget eller ej, men folk har lyst til at bestille mere i Danmark, end de bestiller i øjeblikket. Er situationen ikke den, at man bestiller så frygtelig meget for at klare de ægle skatter? Nej, det er ikke min vurdering af det kendskab, jeg har til det danske samfund, at man bestiller mere for at klare de ægle skatter. Man bestiller en frygtelig bunke uhensigtsmæssigt med at udfylde først den tykke selvangivelse med den konvolut, man fik der, så vurderingsskemaer, så ansøgninger om byggetilladelser og lignende. Man anvender sin arbejdskraft uhensigtsmæssigt. Men jeg tror givet, der er en trang til at bestille mere, hvis vel og mærke, man selv kunne få udbyttet af det. For eksempel alle de hospitalsafsnit, vi kunne få åbnet, hvis vi fik nogle sygeplejersker, der var redde til at gå ud og arbejde, fordi indkomstskatten faldt væk.